Velkommen til GH, når det er sagt. Klokken er mange. Det er sent om natten, vi er gang med at lave borgmesterkontoret. Jeg har et sygdomsforløb i øjeblikket, men jeg har drukket mig en lille kæbe i øret, så det er til at holde ud. Det er fordi, simpelthen. At der er... Det, længere altså, det er jo ikke nat endnu. Det er muligvis et længere sygdomsforløb, så det gælder om at filme, når man kan. Og vi er i gang med at lave et borgmesterkontor. DG, han er simpelthen blevet hyret af den ikke eksisterende stat til at producere et forholdsvis neutralt, raceneutralt borgmesterkontor, det synes jeg. Ja, vi har fået lyserød og baby. Hold nu op, Maja, mand. Pas dit gulv. Der er lidt... Hun er bare utilfreds med alt, hvad vi laver på i den her... Der er lidt utilfreds med alt. Nå, det er der. Du er utilfreds med alt, hvad vi kommer for at foreslå. Promik. Jeg synes, at væggene ser smukke ud. Promik, nu siger jeg en ting, ikke? Der er en grund til, at du burde være glad nu, Promik. Du burde være glad nu, ikke? Du skal være glad. Ja, fordi det er specielt. Det er specielt lige nu, ikke? Det, jeg vil vise jer lige nu, det er, at jeg vil vise jer, hvad der er sket i min base. Det er simpelthen, fordi jeg har været syg, og det skal ikke være nogen hemmelighed. Når man er syg og spiller Minecraft rigtig meget, så sidder man en no-lifer, og det ses tydeligt. Så derfor så har jeg simpelthen bygget mig en hemmelig vejde. En hemmelig vejde lige her, det. Så mig og så de tonser igennem, uden at lægge mærke til den. Det her er mit nye main laboratorium, hvor vi skal bygge alverdens maskiner, og for at starte det hele ud, så har jeg faktisk bygget noget rigtig fantastisk. Kom, product, det her nakker mit slime. Det er super dejligt, det skulle jeg ikke bruge selv. Tak. Der var kun XP. Det er Dexters laboratorium. Jeg fik ikke noget. Jeg så jo, at Promic havde lavet... Har du kopieret mit design? Nej, jeg kopierede det. Det er sgu da det samme, stort set. Jamen, det er fordi, den kan ikke laves på andre måder, så rigtigt. I begyndte at duplikere pis. Og det, som den kan, skat, hvis du lige tænder den, og så kommer hjem og kigger. Prøv at komme hjem og kigge. Kig hjem. Nej, kig hjem. Kan du se, hvad der sker? Ja, jeg skal lige komme. Den spiser ting. Nej, den duplikerer tæpper, fordi man kan nemlig i Minecraft 1.13.2, der kan man duplikere tæpper. Jeg har prøvet med rails, det kan man ikke. Jeg har også prøvet med sne, det kan man heller ikke desværre. Det kunne jeg desværre. Jeg kan mærke, for det lækker en lille smule. Det lækker overhovedet ikke. Er det derfor, at man får XP, når man gør noget? Nej, det her, det er en bid, jeg har taget ud af noget større maskine, som Promic har lavet. Jeg ved ikke, Promic, har du vist den nogle videoer eller streams eller noget? Nej, den er kun vist på stream. Så jeg skal ikke gå og vise, hvor jeg har det fra. Jo, vis du bare. Må jeg godt vise din smukke, geniale... Ja, react til det, Kæs. Jeg går og react dig, ja. Det er fordi, Maja Promic, vi har den her form. Jeg var meget salut, da jeg var færdig. Jeg var faktisk rigtig, og jeg var rigtig syg også på det tidspunkt. Der gik det lidt ned ad bakke, så jeg var ikke helt i stand til at sige, ej, var det fint. Ja, der er sgu ikke meget spørgsmål. Det er en rigtig god undskyldning. Kom her op, ikke? Kom her op. Jeg har lavet det her lidt om, så I alle sammen kan se, hvor smukt det er, ikke? Det er smukt. Jeg har lavet det helt så fint med tæpper, og jeg må så ikke spawne monstre. Og... Det er så hyggeligt, ikke? Og man kan kigge ned på mit no-life-område hernede, som bare kommer til at banke med maskiner og crap. Du skal ikke stå og brække dig ned i det, DG. Og du skal heller ikke den vej, skat. Vi skal herned. Det altså, jeg er ikke overrasket over, at du kan mine så meget ud. Jeg kan slet ikke overskue mine. Nej, det er fordi, jeg sidder og ser serier, mens jeg gør det. Så jeg sidder faktisk ligger og miner. Jeg ved ikke, om når I miner, om I sidder aktivt og tænker, nu skal jeg fjerne den blok og den blok og den blok. Det kan bare... Benny. Jamen, det er også, jeg har lidt fundet, at Benny han sidder aktivt og fokuserer på mig. Jeg holder bare shift nede og musknap nede, så sidder jeg bare til serier. Og startede ham i sidste episode, hvor han lavede det der kæmpe store nede i jorden ting. Og din maskine var jo faktisk gået i stykker i dag, men jeg har fikset den for dig. Var den gået i stykker? Ja, der var ikke nogen carpets, og der var ikke nogen kaktusser. Nå, jamen det sker en gang imellem. Så jeg har været inde og adde dem igen, og den tidsvorm, der spytter kaktussen lidt random. Ja, det sker, det sker. Efter larmer her. Men det her, kan jeg se jer. Det er mit lille futtog. Det er den ultimative bug exploit XP-maskine, opfundet af Promic helt selv. Nej, det er den ikke, det er den ikke. Og det er den. Opfundet mig. Og det er den faktisk. Det er den faktisk. Jeg har modificeret den. Og det, som den er, den gør, det er, at først og fremmest, så gør den ligesom min maskine. Den kopierer carpets. Og grunden til, at den kopierer carpets, det er jo fordi, at det bliver brugt som brændstof. Og som I nok ved i Minecraft, så kan man faktisk få XP, hvis man smelter nok items. Og Promic har været så skidesmart, så han har ikke tænkt sig at fylde sten i lortet, så han har lavet den med kaktus, som bliver opdateret million gange i minuttet. Og det gør simpelthen, at der kommer rigtig meget kaktus ned, og det kaktus bliver så smeltet, og der kan man faktisk bruge white carpet, eller carpet generelt, som brændstof. Og skat, grunden til, at man gør det... Prøv at hive håndtaget, skat. Jeg ved godt, jeg har lige... Maja har allerede været herude. Nå, hun har allerede. Hun er allerede i gang med at tømme den igen. Altså, Maja, hun er gang med at tage alle XP'en. Men hvis det er fordi Maja skal bruge levels til at lave guld, ikke? Hvis jeg super hurtigt skal fortælle, hvad den her gør, så smelter den bare en masse ting uden... Den lækker ikke overhovedet. Den lækker faktisk slet ikke. Prøv at se noget. Ja, Ben, du afbryder hele tiden, din skaldede grønne mand. Nå, det er jeg sørme ked af. Nu er der ro til jer. Det, som maskinen gør, det er, at den... Det, som maskinen gør, det er, at den smelter en masse ting, og når man smelter noget, så får man XP. Så det, man gør, det er, at man stopper maskinen i at hive items ud af den, og så tager man det manuelt ud, og så får man XP. Og hvis man lader den her køre et par timer, jamen, så ophober, så er der rigtig meget XP. Prøv at se der, jeg fik lige level der, ikke? Og det er simpelthen sådan, den fungerer.
Og jeg har set på designet. Jeg er lidt misundelig. Det må jeg altid sige, Promin. Okay. Og ikke nok med det, så vil jeg også gerne announce, at nu er klokken blevet noget specielt. Det er ja, og Benny ved ikke, hvad det er. Benny har selvfølgelig glemt alt om det, men så er det jo, når man er Benny One. Men vi andre ved det. Jeg ved det. Så glemmer man jo sin egen mor. Og jeg vil da godt, være den første til at sige tillykke. Tillykke første dag! Tillykke! Nå ja, tillykke. Og min egen bror glemte det. Kunne du høre det? Kunne du høre det? Nå ja, tillykke. Jeg har jo fødselsdag. Jeg bliver 28 lige nu. Faktisk. Ja, det er rigtigt. Lige nu. Og jeg har en gave til dig. Er det øl? Nej. Vi fejrer det bare, så fejrer det. Mand, men i hvert fald, jeg er 28 år gammel nu. Du skylder fandme episoden her. Jeg er 28 og stadig super frisk. Payday. Så det er 28 år døende, ikke? Så ham den døende, han siger, han har da pakket kage til os nu, eller hvad? Ja, du kan godt få kage. Jeg skal nok hoste en kage sammen. Jeg ved ikke, om fiskekage, skat. Jeg kan easy hoste en kage sammen til dig, Promic. Okay. Ja, for beskeder. Jeg kan godt høre, nu plinger og plankerne, mand. Åh, kæft, det bænker og banker, du. Det er sgu fantastisk. Bænker og banker, men det, jeg egentlig har tænkt mig at lave den episode, som jeg så ikke når, fordi jeg har så skide travlt med så mange andre ting, det er, jeg vil gerne lave en fuel-maskine, som fungerer ligesom den, der står inde bagved. Der går bare til at være tuslænder, og så kommer den til at være selvregulerende, så den automatisk stopper, når den har produceret nok. Hvorfor får jeg ikke noget fucking cobblestone? Det bliver da et totalt lag-helvede, du får sat op herovre. Nej, fordi Danish, den slukker jo selv. Når man ikke når den er færdig med at fjule. Når den er tom, så slukker den selv. Nej, når den er fuld, så slukker den. Benny, hvad? Egen bror glæder min fødselsdag. Min egen bror. Mit kød og blod. Nå, det er da svært med kød, ikke? Min egen bror. Min egen bror. Han gav det dig en gave, Benny. Ja, jeg gjorde, Benny. Jeg gav dig fucking gave. Det er dumt svin, mand. Du ved, jeg har fødselsdag hele dagen efter dig. Hvorfor så fejrer det? Vi har fejret. Vi har fejret. Du har fået din fødselsdagsgave. Det er din fødselsdagsgave, ikke? Nå, så skal jeg komme til Bornholm, eller hvad? Nå. Jeg kommer til København, jo. Giv mig noget kopstum. Sådan der, mand. Så vi kan også bare mødes i Jylland. Det er så er det direkte. Vi mødes på Fyn, så er det sådan lidt rart. Eller Sverige. Jeg mødes i Sverige. Men det, vi skal... Det er nok mere i Sverige. Jeg kan godt mærke, nu kommer sygdommen. Nu kommer den. Alle andre trykker. Det, jeg vil gøre off-cam, det er, at jeg vil bygge den maskine over hjørnet, og så vil jeg lave den dobbelt så høj og dobbelt så bred. Og så har jeg 4 store svælder, der står og banker, og så når den har fyldt kisten her, så sidder der en comparator, og den skal automatisk gå ind og slukke for dem, fordi lige nu der tænder, slukker man den her. Skal du ikke resten af væggene færdig? Jeg skal også have lavet resten af væggene. Nu har jeg gravet alt det her off-cam, simpelthen til at lave laboratorie. Hvad laver du der? Dexters laboratorium. Prøv at løbe ind den her. Da, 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 da. Skal lige hoppe på det rigtige tidspunkt, så bliver du skudt tilbage. Da, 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 da. Nej, skat, for bagfra. Gex, han skal stå bag den der hele som du vil sige, Gex, det er jo, altså, vi ved ikke, om det er en bug, der bliver fikset. Men altså, så længe den er her, så er det jo en lovlig ting. Altså, det er game mechanics, der bliver udnyttet, og den er egentlig ikke længere end det. Den kan faktisk sprøjte dem ud i hovedet på Promic, hvis det er, vi lige kigger. Så det du siger, den sprøjter også. Altså. Promic bare skudt ned, mand. Var der ikke noget derfor? Jo, det var glas. Åh, ja, det kan mig godt lide. Men det er fordi, der kan... Den kan sgu godt spraye lidt, du, hvis du har lyst til at spraye lidt. Jeg kan godt lide at få hjemtinget, hva'? Velkommen til det her afsnit, hvor vi i dag skal bygge en Minecraft Bukkake. Ej, for helvede, det er jordt, mand. Så I må have en fantastisk dag. Tak, fordi at der var nogen, der huskede min fødselsdag. Min egen bror. Min egen bror, han glemte det. Min egen bror. Ikke glemte det. Jeg kan ikke engang skyde dig op. Kan du ikke? Det er sgu da noget pjat. Det kan du godt. Det kan du da ikke. Jeg tror, det er noget at gøre med Minecraft, man åbenbart maksimalt kan skyde, 70 blocks. Au, hvem fanden ramte mig i hovedet? Og hvem kom så langt op med deres? Jeg ved jeg sgu ikke. Jeg fik en pil i skulderen en af jer, hvem fanden? Åh, kæft, det er sgu da DG. Det er dumme smule. Hold da kæft! Okay, ja, okay. Okay, vi ses, er det godt alle sammen. Ja, hej.